så skal vi løse et divisionsstykke, hvor vi bruger divisionsmetoden, som bliver vist her. 325 delt med 5. Vi starter over fra venstre, og så siger vi 5 op i 3, det kan man ikke. 5 op i 32, det kan man godt. Hvor mange gange går 5 op i 32? Det gør det 6 gange. Så kan vi ikke mere. Fordi 6 gange 5, det er 30. 30 trukket fra 32, det giver 2. Så trækker vi femtallet ned. Hvor mange gange går 5 op i 25? Det gør det 5 gange. Fordi 5 gange 5, det er 25. Der er altså ikke noget tilbage, så løsningen er 65. Vi tager lige et andet divisionsstykke. 937 delt med 7. Vi starter fra venstre. Hvor mange gange går 7 op i 9? Det gør det 1 gang. 7 gange 1, det er 7. Det er jo ikke 9, der er noget tilbage. 9 minus 7, det er 2. Så fører vi 3-tallet ned. Hvor mange gange går 7 op i 23? Det gør det 3 gange. Fordi 7 gange 3, det er 21. 23 minus 21, det er 2. Så fører vi 7-tallet ned. Hvor mange gange går 7 op i 27? Det gør det 3 gange. Fordi 7 gange 3, det er 21. Men der er jo en rest her. Hvor mange gange går 7 op i 6? Det kan man ikke, fordi 6 er mindre end 7. Så nu må jeg låne. Og her der låner vi kun 10'ere. Så jeg sætter et komma og får lov til at skrive 0 bagved. Nu står der jo så 60. Hvor mange gange går 7 op i 60? Det gør det 8 gange. Fordi 7 gange 8, det er 56. Minus 56, det er 4. Hvor mange gange går 7 op i 4? Nej, det er ikke det, jeg skal sige, for jeg har jo fået lov til at sætte et 0 bagefter. Så det kan jeg også gøre her. Kommaet her betyder, at jeg har lov til at sætte et 0 efter min rest. Hvor mange gange går 7 op i 40? Det gør det 5 gange. Fordi 7 gange 5, det er 35. Det gør det jo ikke 6 gange. Fordi 7 gange 6, det vil blive 42. Det er jo alt for meget. 40 minus 35, det er 5. Og nu kan jeg jo bare blive ved. Jeg kan jo blive ved med at få lov til at sætte et 0 efter, hvis det er det, jeg vil. Hvor mange gange går 7 op i 50, det gør det 7 gange, fordi 7 gange 7, det er 49, og så er der 1 til rest. 50 minus 49, det er 1. Men nu gider jeg ikke gøre det mere. Jeg kunne blive ved, men det er der ingen grund til. Så resultatet er 133,857. Her har vi et divisionsstykke. 8060 delt med 4. 4 op i 8.
Det er en 2 gange. 2 gange 4, det er nemlig 8. 8 minus 8, det er 0. Jeg fører 0'et ned. 4 op i 0, det er jo 0. Fordi 4 gange 0, det er 0. Jeg trækker fra hinanden og får 0. Jeg fører 6-tallet ned. 4 op i 6, det er en 1 gang. 4 gange 1, det er 4. 6 minus 4, det er 2. Jeg fører 0 ned. 4 op i 20, det er 5. 4 gange 5, det er 20. Og der er 0 til rest. Svaret er 2015.